Rynkecreme ikke længere slår til. Vælger det seneste fremskridt. L'Oréal's laboratorier har udviklet Plenitude Revitalift med dobbelt effekt. Fast hud plus pleje mod rynker. 1. Med brug retinol A udglatter Revitalift rynker på mindre end 2 uger. Min hud er mere glat. 2. Med parelastin giver Revitalift huden fasthed. Min hud er blevet mere fast. Som om huden har fået et løft. Plenitude Revitalift fra L'Oréal udsætter hudens ældningstegn. Den nye Oras Optima garanterer, at rosebadet bliver en fuldendt nydelse. Kom ind til din lokale VVS-installatør, få en folder og vind en tur til London. Tidligere blev min hud ofte tør og irriteret, selvom jeg brugte forskellige cremer og lotions. Al hud, uanset hudtype, har en naturlig pH-værdi på 5,5. Nogle hudcremer har en højere pH-værdi, som kan irritere huden. Natosan PU 5,5 Body Lotion har derimod samme pH-værdi som huden. Den er let at smøre ind og indeholder samme stoffer som hudens eget fugtsystem. Det betyder, at hudens pH-værdi ikke forstyrres og at fugtigheden bevares. Natosan PU 5,5. Det rigtige navn for sund hud. Sådan her har opvaskemiddel set ud i mange år. Store sampakninger, indtil den her lille koncentrerede jæs dukkede op og påstod, at den rakte længere. Vi har vasket en kæmpe stabel beskidte tallerkener op for at finde ud af, hvor langt de faktisk rækker. Tilsammen nåede de to flasker så langt. Flot. Så kan den her lille størrelse virkelig overgå det? Lad os se. Jeg må nok indrømme, at svaret er yes. Langtrækkende yes. Et godt køb til hver en tid. Hej. Jeg er en filmglad kvinde, der søger en ven til biografture, koncerter og hygge. What happened then? Do you want to me? I must tell you what really happened to me 18 months ago. I beg of you, you are my only hope. I shall be on the autoclave tomorrow afternoon and the next afternoon. I shall wait for you. I shall wait. Har du nogen af de samme interesser, så ring og indtal dit svar. Og hver gang man tager det, så brænder man et kemisk bål af op i hovedet. TV3-dokumentar går tæt på ofrene for den nye narkotika, ecstasy. Et stof få ved noget om, men som flere og flere indtager. Hvis man fik et chok og tænkte, er det det, det gør i min mave? Er det det, der sker i min krop, i mit system, når jeg indtager det her ting? TV3-dokumentar fortæller for første gang, hvilke farlige stoffer ecstasy indeholder, og hvad det gør ved dem, der tager det. TV3-dokumentar, tirsdag 20.30. Now is the season of evil. Ondskaben er tilbage. Wow! Yeah, do something! Bliver det gang større, grimmere og mere slimet. Ondskaben behøver et barn for at vende tilbage. Bring me the child that I might live again. Yes. Get me the Ghostbusters. Endnu en gang er helvede løs. My mom's pulsing with you. Get the lockers to the yard. Sing it out. Ghostbusters 2, anden påskedag 2055, præsenteres af Spar American Cola. En kvindelig nyhedsreporter er forsvundet. I don't want Peggy to be dead, but she is. I didn't kill her. Peggy had a way of making people see things her way. Whoever did Christine Stanford had another ice pick. Og hendes kollega efterforsker. He didn't have to die. Nobody did. Did you kill her? I didn't do it. I swear I didn't do it. Penge, magt og mor. Onsdag klokken 20. Den amerikanske præsident, verdens mest magtfulde mand. What the hell kind of gun is that? Something I made. Wouldn't be interested in selling it, would you? No, I need it to assassinate the president. Bliver forfulgt af en attentatsmand. I en kat- og musleje.
This guy's gonna make a try. I've got to come back. Mellem livvagten og morderen. Do you really have the guts to take a bullet, Frank? Clint Eastwood. What do you see when you're in the dark? John Malkovich. I see you standing over the grave of another dead president. René Russo. Take the subject out. Lige på kornet kommer snart på TV3, præsenteret af Kokyo Chokolademælk.